den du kan ikke tage hus ud af den her pige. Hvad det så Aarhus har? Hvad du ved, da hun tog væk herfra? Hun kun og rundt lidt af det hele, lidt af det for mig. Hun fandt en sejle stadig væk derfra, at der kunne. Til det der det hele, i lykken storm og roste på. Så lige et kys, min Aarhus pige. Aarhus pige, har du nogensinde været i Aarhus? Det ved jeg ikke. Skal vi snart tage til Aarhus sammen? Ved du, de har i Aarhus? Et tivoli. Ja. Ja, det må vi hellere prøve. Sådan der.